Ja, opgave uden hjælpemidler til vejleder sag 2, HFC nu eksamen. Så har jeg ikke opgave med statistik og sandsynlighed, vi kan have været nu, men jeg kigger på de øvrige opgaver. Den første opgave, den... Der får man sådan en figur her, hvor man har en graf. Og det, den fortæller, det er kylling, der skal slagtes. Hvor gammel den er, og hvor meget kylling vejer. I spørgsmål A, så står der, hvor meget vejer kyllingen, når den 20 dage er gammel. Det er et spørgsmål, og det er grønt også. Okay, hvor meget vejer den, når den er 20 dage? Eller herude, hvor mange dage den er. Man går ud, aflæser den 20 dage, så går man op for at finde ud af, hvor mange det er. Så vi er her nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så den vejer altså 0,9 kilo. Så spørgsmålet A, 0,9 kilo. Og igen, så skal I jo have lidt forklaring på, jeg skriver bare lige ganske kort her, men typisk her sammen med bilag ødelagt, så markerer man sin aflæsning. Man viser altså med streger her opad, og så har man aflæst derhen, og så har man sit svar derfra, så skriver man aflæst selv bilag og forklarer, hvad man har aflæst det med tekst. Det kan man også. Så det er vigtigt altid for en begrundelse af, hvad jeg svarer. Ups, den næste opgave, der er det så en omvendt situation. Der er det ikke x-værdien, man kender, og skal finde y-værdien, men der er det omvendt. Y-værdien, man kender, skal finde x-værdien, for der står en kylling bliver slagtet, når den vejer 2,4 kilo, hvor gammel var den egentlig der. Så er det bare en omvendt situation. Jeg kender vægten 2,4 kilo. 1, 2, 3, 4, så 2,4 har jeg her, og så skal jeg finde ud af, hvor gammel den så er. Så aflæser jeg igen, markerer på mit bilag, og så finder jeg ud af, hvad bliver det? Den bliver 40 dage gammel, som jeg lige kan se, at det skal jeg så tænke på. Så kyllingen er altså 40 dage gammel. Og igen, husk på begrundelsen, der er svaret i tid. I kan ikke bare skrive facit op, som jeg har gjort det. Det går ikke. Igen en grøn opgave. Så der er altså 10 point her, som man bare lige kan finde ud af at aflæse på den graf der. Okay, vi går videre til opgave 2. Opgave 2, der har vi en lineær funktion, som går igennem to punkter, 3,5 og 7,13. Vi skal finde A, og vi skal finde B. Det kan vi lige gøre herovre. Så vi finder en lineær funktion, A plus B, som går igennem 3,5 og 7,13. Så vi skal have fundet A, og vi skal have fundet B. Så kan man kigge i sin formsamling, som man kan huske, og så kan man finde ud af, at der er en form for A, der hedder y2 minus y1, divideret med x2 minus x1. Hvor x1, y1, det er koordinaterne for det første punkt, og x2, y2, koordinaterne for det andet punkt. x, y, 1'erne, 2'erne. Så jeg sætter bare tallene ind. Når jeg først har fået det her identificeret, så sætter jeg ind i form. y2 minus y1, y2 minus y1, 13 minus 5, x2 minus x1, x2 minus x1, 7 minus 3, 13 minus 5, det er 8, 7 minus 3, det er 4, 8 det er 4, det er 2. Tilsvarende kan jeg finde form for b, y1 minus a gange x1, så jeg sætter ind, y1 og 5, minus a, som jeg lige har fundet ud af, var 2, gange med x1, som var 3. Husk, at vi skal gange før minus, så det bliver 6, det der. 5 minus 6, det bliver minus 1. Så med regneforskrift, jeg sætter 2 ind på a's plads, minus 1 ind på b's plads, så med regneforskrift, den kommer til at hedde 2 gange x minus 1. Det står ikke engang sådan der. Der står bare en par, man skal gentage af. Så det må man gøre af det her. For b, det vil sige, at a er lige med 2. Og det vil sige, at b er lige med
I mange opgaver, der skal man finde regneforskriften, står der, så skal man lige putte ind den her. Og her skriver de eksplicit, find A, okay, så, og find B, det gør vi så. Hvis man vil, så kan man tjekke, men regneforskriften kommer så til at hedde 2x minus 1. Så kan jeg tjekke det på den måde. Hvis jeg sætter det der tal ind, så skal det komme ud. Hvis jeg sætter det der tal ind, så skal det komme ud. Så hvis jeg sætter 3 ind, så står der 2 gange 3, det er 6, minus 1, det er 5, og det passer. Hvis jeg sætter den der ind, så står der 2 gange 7, det er 14, minus 1, det er 13, og det passer. Så jeg kan faktisk tjekke, at jeg har fået den rigtige løsning til eksamen, hvor jeg ikke har en formliste, kan det være en formliste. Der kan det være en rigtig god idé lige at bruge den lille smule tid, det tager at tjekke på den måde. Okay, det var opgave 2. Opgave 3. Der står, i 2006 var der 2,586 millioner personbiler i Danmark. I det følgende år vokser antallet med 1,49 eller 1,49% af året. Indfør passende variable og opstil en formel til at bestemme antallet af personbiler i Danmark i året efter 2006. Så her er ikke rigtig noget, næsten ikke i hvert fald noget. Udregning, det er mere at handle om, eller det handler mere om at forstå, hvad er det, de spørger om her? Hvordan bruger vi de der informationer? Det var opgave 3. Okay, så i år 2006, der var der 2,586 millioner personbiler. Og det vokser altså med 1,49% per år. Skal vi indføre passende variable, det betyder bare find x-værdi og y-værdi eller f af x-værdi. Og opstille en formel til at bestemme antallet af personbiler med efter 2006. Det første vi skal se her, det er, hvad er det for en type funktion, der kommer i spil? Den vokser med en fast procent hvert år. Når det er en fast procentvis ændring, så er det en eksponentiel funktion. Så til eksamen, så skriver vi, da det er en fast procentvis ændring, så er det en eksponentiel sammenhæng. Og sådan en, den har altså en regneforskrift, der hedder B gange A i x. Hvis man ikke kan huske det her, så kan man se regneforskriften i sin formstilling. Jeg har en begyndelsesværdi, jeg har en fremskrivningsfaktor. Indfører passende variable, står der. Man kan også skrive f af x, hvis det er sådan. Okay, vi har to variable her. A og B er konstanter, x og y, og de der, der kan variere, det er variable. X, det er, hvor mange år der er gået siden vores startår. 2006. Så x, det er antal år efter 2006. Y, det er så, hvor mange personbiler der er. Så det er antal personbiler. Vi skal være helt præcise, så er det i Danmark. Og det er så vigtigt at angive, at det er i millioner. Det er millioner, vi får her. Så det her, det er svaret på den del, hvor der står indfører passende variable. Så skal vi også lave formel, svaret til regneforskrift for funktionen. Nu er det bare en formel. Okay, B, det er begyndelsesværdien, så det ved jeg, at det er 2,586. Igen skal I altid begrunde det her, så I skriver. I det B er antallet, der var ikke så 0 eller begyndelsesværdien, eller hvad jeg har lyst til, så ved vi det der. A, det er fremskrivningsfaktoren. Fremskrivningsfaktoren, det er 1 plus procentændring. Måske skulle jeg lige have en procentændring lige først. Så vi kan skrive den årlige procentændring. 1,49%. Hvis det var 1%, så var det 0,01. Nu er det ikke 1%, men det er 1,49%, derfor bliver det 0,049. Eller vi kan også tænke det sådan, at vi kommer her til. Så fremskrivningsfaktor A, det er 1 plus procentændring. Det er altså 1 plus den procentændring, vi lige har fundet her.
Så det bliver 1 plus 0,0149. Vi behøver ikke helt så mange mellemregninger, hvis I ved. I skal bare få tydeligt over, at det her det er 1 plus den her lille. Okay, nu kan jeg lave min formel, fordi nu ved jeg, hvad B er, og jeg ved, hvad A er. Så nu kan jeg så skrive op, at y er lige med b 2,586 gange med a, som er 1,0149, og løftet ekstra. Og x og y, dem har jeg fortalt, hvad betyder her. Så alt det her skal man lave. Både den her sammenhæng, og I skal huske at få det der med også. Og det skal I altid gøre, når I laver model. I det her tilfælde, der har I været skrevet, at I skal indføre passende variabler. Så husk det. Så der er ikke så meget regneri, kun en lille smule. Man skal kunne se en eksponentiel funktion, og så ud fra den information og finde, hvad der er der. Opgave 4 handler om noget med nogle terninger, og sandsynlighederne springer over. Så kommer der opgave 5, som er den sidste opgave, er opgaven uden hjælpemidler i sættet her. I opgave 5, der skal man ikke løse en ligning, skal man nogen opgave, men her der får man en ligning, og så skal man forklare trin for trin eller linje for linje, hvad der sker her, når man løser. Så det er ikke at komme frem til facit, det får man sådan set allerede vide, men det her det handler om, og vise, at man ved, hvad der er, der sker, når man løser ligninger. Så hvordan man løser ligninger, hvad for regler man bruger, når man løser ligninger. Så det er opgave 5. Så vi får en ligning, som hedder 8x minus 18 lige 3x plus 2. Og så skriver de så, for ligesom at vise, hvad det handler om, så skriver de ligningen, der beskrives. Det er sådan den første forklaring, og det siger jo bare, at her har vi den linje til at kigge på. Okay, så står vi i næste linje. 5x minus 18 er lige med 12. Og så er spørgsmålet, hvad der sker her. Og det der er sket, kan I se, er, når vi løser en ligning, så skal vi have samlet ekstra på den ene side og samlet tal på den anden side. Og det vi må gøre, det er, at vi må gøre det samme på begge sider. Så i det her tilfælde her, jeg vil have ekstra på en side og tal på den anden side, så jeg vil af med de der 3x der. Så det jeg egentlig har gjort, det er at trække 3x fra herover, og samtidig så skal jeg også trække 3x fra over på den anden side af det tal. Fordi 3x minus 3x, det er bare 0. Så er det x'erne væk herover, så har vi 12 trin tilbage. 8x minus 3x, det giver 5x, og det er derfra det der 5x kommer. Så vi skriver trækker 3x fra på begge sider af lighedstegn eventuelt. I kan også skrive minus 3x på begge sider, eller det er ikke helt rigtigt at sige, at man flytter de 3x over, så det er til minus 3x. Sådan kan man jo tænke det, når man løser ligninger. Men hvis du skal være sådan helt præcis, så trækker man 3x fra på begge sider af lighedstegn på begge sider. Så kommer den næste, den hedder 5x, er lige med 30. Vi har en lignende situation. I det her tilfælde skal vi have, vi vil have ekstra tal, så vi skal have de minus 18 væk. Hvordan gør vi det? Det gør vi ved at sætte plus 18. Fordi så giver det minus 18 plus 18, det er bare 0, der er det væk. Når jeg gør det på den ene side, så skal jeg også gøre det på den anden side. 12 plus 18, det giver 30. Så her, der lægger vi 18 til på begge sider af det tegn. Eller plus 18 på begge sider. Hvad er det, vi skal have? Og så i den sidste linje, så står der x er lige med 6. Her der ved jeg, at vi der var ikke prægten, kan jeg se, men der er lige en usynlig garantegn der. Så 5x er lige med 30, men det er ikke 5x, jeg vil have. Jeg vil have 1x. Så igen, jeg gør altid det omvendte. Minus 18 plus 18, underforstået plus 3x minus 3x, gange med 5, så dividerer med 5. Jeg kan skrive sådan, eller som en rygstreg,
Når jeg gør det på den ene side, så skal jeg også gøre det på den anden side. Fordi hvis jeg har 5 x'er, eller jeg har 1, så kan jeg dele med 5, så får jeg kun 1 af det. Gange med 5 og dele med 5, det giver mig 1, så står der 1 gange x, det er x. Så når jeg gør det derovre, skal jeg også gøre det derovre. 30 delt med 5, det giver 6. Så jeg dividerer med 6 gange 5 af det på begge sider af venstre. Og så er jeg kommet frem til min løsning. Så det er en lidt anderledes opgave, den her, men de kommer nogle gange med den type her. Her skal jeg altså ikke finde svaret, men de har allerede fortalt et svar. I skal vise, at I forstår fremgangsmåden. Og den her opgave, den har de takseret til 10 point. Lad os lidt mere. Man skal gøre det godt. Så i vejledelse 2, der er altså kun 5 opgaver, men det er den samme pointværdi, som der er i serie 1, selvom der er 6 opgaver. Det er bare fordi, at der er flere 10 points opgaver i den her sæt, end der er i vejledelse. Så når jeg regner de her opgaver her, eksamenssæt, altså prøveeksamen, eksamen, så hvis I har lidt svært med det her, så start med at lave de opgaver, der er markeret på grøn. Det er dem, vi har vurderet i det nemmeste, og hvis man kan lave dem, så passer det cirka med, hvad man står. Og uanset hvad, så sørg for at nå at komme igennem alle opgaver, også i anden del af eksamen. Så når vi i hvert fald kan lave dem, som vi har nemt ved, og få de point hjem, og så hvis der er nogen, I har svært med, så kan I altid vende tilbage til dem.